Dette er vores lokalhistoriske magasin. Vi kalder det Hermans Hjørne. Jeg hedder Arne Hermann, og vi er ved et forløb, hvor vi er ved Anders Wille Slots historie, og det er jo en meget spændende og lang historie, og vi er i øjeblikket ved en lille hændelse, hvor en mand fra Buddinge fortæller lidt om grevinden. Det var en artikel, der har stået i Det Gamle Folkeblad i 1975. Og han har som overskrift, jeg dansede med grevinden af Bagsværd. Og han hedder Carl Øby, og han fortæller, at dengang dansen gik lystigt på Søborghus Kro, hvor grevinden af Bagsværd ofte var at finde blandt gæsterne. Måske overraskende, der var jo også en kro i Bagsværd, men der var måske mere liv i den anden her. Det er en mand, der hedder Carl Øby, der døde i 1985. Han havde en lille kiosk, der lå, ja, det er der altså, hvor der i dag er Buddingecenteret, hvor den lige har været, men den lå klemt inde i sådan en lille træskur, som man havde kiosker dengang, hvor man ikke solgte aviser andre steder. Man fortæller for eksempel, at da Slangerupbanen blev åbnet i 1906, og de første vogne var festligt pyntede med blomster, kørte det her ud til. Det var en stor dag for os, for vi havde været vant til, at københavnerne, når de kom helt herud, altså Buddinge, helt herud. Om søndagen kørte de i hestevogn. Vi børn løb bag efter vognen og slog kolbøtter og kraftspring, og så faldt der altid nogle skillinger af. Vi kunne skam tjene en helt god dagløn ved denne optræden. Så fortæller han også om, at han var både der, hvor der nu er stor rundkørsel, Buddinge Torv, og der var et sted, hvor der var en storkerede. Og så havde nogle af drengene her råbt op til storken, giv os en lillebror. Og så siger han, stor var forbløffelsen, da min dag kom hjem, og mor havde fået en lille dreng. Så måtte man jo tro på storken. Ja. Han har så været blandt andet kaldt på gården Marieløst. Og det er der, hvor der nu er dels skole og dels bebyggelsen Marieløst og dels de store idrætsanlæg. Og der fortæller han, hvordan det var, hvor man arbejdede for sin løn. Vi var tre kale. Vi stod op klokken 3 om morgenen. Og skulle gøre rent i stallen, før vi fik morgenmad. Og så fortæller han, at om lørdagen, så tog han ind til Søborghus Kro. Der var der liv og glade dage. Samtidig måske lidt for meget liv. En dag, da jeg måske havde fået en tår over tørsten, og udsmideren var lidt voldsom, han smed mig ud over balkongen. Og da jeg drættede ned på gulvet, så troede jeg sørme, min sidste time var kommet. Grevinden fra Bagsværd var tit med til dansen på Søborghus. Og jeg er tit svinget med hende. Hun kunne drikke whisky, ligesom vi andre drak postevand. Men hun var et sødt menneske. Fortæller han også om hans om sin også forskellige jobs, og så endte han altså med at få den her lille kiosk. Han havde fået dårlig ryg af alt det slæberi, og så fik jeg en lille bladkiosk ved Buddinge Torv. Her holdt jeg til i 22 år,
indtil det nye Buddingecenter skulle opføres. Der er mit lille stade, det kan man sådan en lille aviskiosken-træ, kiosk, stade. Der er min lille stade, som jeg betalte 200 kroner for om året, skulle nedrives for at give plads til den nye bebyggelse, var man dog så flinke, man tilbød mig at komme ind i det nye center. Det ville komme til at koste 200.000 om året. Så det sagde jeg pænt. Nej, tak til. Og så endte sin dag i Tingøjparken, der lå lige bagved. Så har jeg her nogle billeder, hvor vi ser, at hun er meget optaget af at blive fotograferet. Der er med forlægget bunker af billeder af livet der på Aldershvile. Og så ser man en, hvor hun sidder på en hest. Og ellers har man læst, at hun har holdt meget af dyr, men det var altså kæledyr, hunde og sådan noget, og ikke heste. Hun havde en panisk angst for heste. Og så ser vi hende her højt til hest, iført strengt ridekostyme med engelsk bowlerhat. Og det var dengang, hvor damer skulle sidde skråt, altså med begge benene på den ene side. Det var meget upraktisk, og det var altså, fordi damer ikke måtte... Nå. Det der, ja. Og så står der her. Det ser meget flot ud. Hun har så meget ud, så jeg ved ikke hvad. Jeg sidder med en pisk i hånden og tømmerne også. Og hesten ser meget sød og godmodig ud. Man kan se det der med udsigt ned til søen. Grevinden på en fuldblods hest i strengt ridekostyme med engelsk borderhat. Hun leder en panisk skræk for heste og red aldrig. Der er der en stille for overværende, da dette billede blev taget. To tjenere, en rideknægt, Mr. Ewens, altså hendes femte mand der, der var stor rytter, som stille stod uden for kameraets linse på spring på at komme til hjælp, ville hesten kunne røre sig. Så skete der jo altså det, at det brændte. Og det var en meget, meget sørgelig og endnu altså uopklaret historie. I en kort tid efter, at det var brændt, branden var den 8. juni 1909, og det var... Ja, der har været mange teorier, men der er ingen, der kan forklare det. Den brændte altså. Og hun var jo allerede på det tidspunkt lidt på vej ned ad bakke med sit solleri, men der var ikke mere, end at hun kunne flytte ind i det, man kalder entréhuset. Og det er det der lille stenhus på Slotsparken i dag. Og det var altså indkørselen lige ved den nuværende ringvej. Der boede hun sammen ham her, Ewens, som var mere ham, de kaldte gentleman-rytter, som var stor og høj og flot og alt muligt, men han var sådan en dårlig karakter, og han var meget ældre end hun var, og så faldt hun jo desværre for ham altså, og han udnyttede hende på det groveste. Men hun havde da, at de blev selvfølgelig så skilt, og så flyttede hun til en lejlighed på 4 værelser på Vordervej på Frederiksberg, lige ved søerne, og det var da pænt og ordentligt. Men der fortsatte altså de vilde orker, og hun solgte resten af pengene. Hun havde også assurancesummen, dem solgte hun også.
også op. Så det var et kontor. Det var cirka 10 til 12. Altså 1910 til 12. Og så flyttede hun til Vesterbrogade på Vesterbros Torv, hvor hun havde et lille lånekontor. Og så må jeg sige, så var bunden altså nået, og så tog hun selv sit eget liv, så var der inde på det. Men ind imellem, så var jo denne forrige mand, ikke den femte, det var ham den skotske, så gav det gentleman rytter. Men nummer fire i rækken, det var en engelsk kunsthandler. Men han var altså også så meget handelsmand, han kunne se, at der var nogle muligheder i parken her, og hun havde så pansat det hele til ham, og så gik han i gang med at udstykke. Og den er jo så meget udstykket, at den var dengang på oprindelig parken 56 Sønderland, og nu er der kun 23 tilbage. Så det fine slotsparkkvarter, der er for eksempel en annonce her, skovbevoksede parceller i slotsparken. For cirka 3.000 alen, kvadratalen og opefter, sælges på yderst favorable vilkår. Henvendes i stenhuset ved indgangen til villakvarteret, eller til stationsforstander Paludan. Det er meget skægt, at denne stationsforstander, han også er grundsælgerne, grundhandler, hvad man hedder. Eller man kunne få til højtræsaffør Dietrichsen, Amagertorv 24. Men der får man et indtryk af, at nu er der sandelig ved at ske noget. Og jeg har nogle andre her, der fortæller om det, der er ved at ske. Og der lavede denne Paludan, eller Paludan Nielsen hed den faktisk, han lavede en lille bog, der hed Bagsager og Omegn. Og det var rent ligesom, når vi andre tager ud, når vi skal på til Mallorca eller sådan et sted, så får vi sådan en lille håndbog, eller køber sådan en rejsen, går til, hvordan der er. Og her fortæller han, at det er så herligt. Og der fortæller han sig blandt andet om Anders Ville kælder og to etager i fornem fransk palæstil. Og så bliver det den brand, står der her foran en uni, ødelagdes det idylliske lille slot af ildsvåde, som det hedder. Omkring ruinen breder sig det naturskønne af kanaler gennemskårende og i engelsk stil holdte parkanlæg, der spænder over et flademål på 57 Sønderland. Nå, det var mig, der sagde forkert 6 om 57, og det var jo pænt stor bundegården. Men der er her, som han skriver, nu begynder et nyt kapitel i Anders Villes historie. Slotsparkens udstykning i villaparceller. Til den ende er der anlagt første klasses 20 alen brede veje med alt moderne tilbehør. Kantsten og flisebelagte fortov. Det er ikke sådan noget, vi falder bagover, og der er kantsten og flisebelagte fortov. Men der kan man se, ja, man kan da faktisk i Søborg i hvert fald se nogle af de gamle villakvarterer, hvor der stadigvæk er jord fortorven. Men det her, det var altså virkelig.
Og ikke nok med det, så er der elektrisk belysning fra Skovs hoved elektricitetsværk. Og det var jo det, som da vi her i kommunen blev et boligkvarter, så var det jo spørgsmålet vand og gas og el. Og vand, det kunne vi selv finde ud af, og vi da fik vandværk. Og så var det næste, hvor kunne man få elektricitet fra? Og der fik man altså fra Skovs Hoved, det er det, der senere kom til at hedde NISA, og nu hedder det DONG, eller hvad det hedder. Men det var i hvert fald en kæmpe ting i 1911, at man havde fået elektricitet. Og så står der, spil med også vand og kloak, for WC med biologisk rensningsanlæg. Det er ret avanceret på det her tidspunkt. Og så er der attraktioner for villabeboerne, vil der blive indrettet tennisbaner og legepladser. Ligesom de selvfølgelig overalt vil få adgang til parken og bådebroer i Bagsværd Sø. End ikke et fluepapir alle Charlottenlund vil blive savnet. Og så er det, man spørger sig, et fluepapir. Og det var sådan et slang udtryk for et strandmiljø med masser af mennesker. Og det må jeg nok sige, der tror jeg nok, at han har forregnet sig lidt. Der har vist aldrig været nogen badestrand. Lad det være sagt med det samme, skriver han. Det ikke vil være tilladt at opføre en hvilken som helst villa, man finder for godt. Det bliver forlangt af grundkøberne, af villagerne, de agter at opføre, skal være arkitektonisk stilrene, således at de bliver af skønhedsvirkning for kvarteret. Tegningerne til villagerne vil i denne anden blive underkastet censur, hvad køberne kun med glæde går med til. I det hele tyder alting på, at deres hvile, slotspark, ubetinget bliver et af hovedstadens mest fashionable villakvarterer. Og det må man vel nok sige, at det er rigtigt. Når vi taler om priser her i vores kommune, så er det jo derude ved søen, Bagsværd Sø og Slot, ruinen, at det skal at pengene virkelig hvor ligger. Så fortæller han videre om Bagsværd Station har en henrivende beliggenhed. Og der skal vi lige huske, det er altså den gamle Bagsværd Station, der hvor der nu er pensionist. Mødested overfor den gamle Bagsværd skole, den lille vej, der hedder til jernbanen. Han sparer aldrig på tillægsordene. Henrivende beliggenhed i Højgårds villakvarter, der har en størrelse af ca. 177 tønder land. Det var jo selve gården, der blev skilt ud fra slottet. Det var landbrug. Og de hører til de smukkest beliggende langs Slangerbanen. Hareskoven danner i nord og vest et godt læbælte. På alle findes der foruden flere små end 7 tønder land stor fiskedam med ørder og krabber og ål i kraftig yngel. Til denne kan villabeboerne erhverve sig fiskeret. Det er jo den sø, eller dam, der hedder Nydam. Og der kan man se, når man kører Slotsparken,
Skovalléen, så kan man se, at den, hvor den ligger, en meget flot sø. Og der kan man altså få fiskeregn. Og så står der, og se dette villakvarter, stråler Skovs hovedværkets elektriske lys, og kommunevandet risler livligt. Og der kan I se det der med tillægsordene, der har han været gode med stationsforstanderen. Da al fabriksdrift er bandløst på kvarteret. Og det er det, som delvis er bevokset med gamle bøgeskov, ligger ved jernbanestationen i sit centrum, 15-20 minutters jernbanekørsel til København. Behøver man ikke at være spormand på et forudsige af Højgaards villakvarter, jævntidens Mandersvilla, Slotsparks villakvarter under et sammenfattende Bagsvær Villaby, vil blive de steder, hvor københavnerne stedse mere og mere vil søge hen og finde deres otium. Det betyder allerede den omstændighed på, at der siden Slangerbanens tilblivelse, altså i løbet af 5-6 år, er udparcelleret og delvis vil bygge ca. 40 tønder land af Højgaards jord. Og det må man nok sige, det var stærke. Så har vi en. Meget selvsom ting. Der var en dag en dame, der ringede til mig. Og det var mig, der vidste så meget om Gladsaxe Kommune. Ja, sagde jeg. Det synes jeg da selv. Nå, siger hun. Om jeg havde politikken fra den 28. i 1.1.1912. Og jeg sagde, jeg har bunker af avisudklip og hele aviser fra alle mulige tider. Men dem fra 1912, dem har jeg ikke så mange. Men så fortalte hun, at der er hendes far nemlig omtalt, fordi han havde lavet noget så usædvanligt som et ispalads. Og det viser sig, at man har åbenbart lavet et kæmpe arrangement. Det var så om vinteren, jo 28. i første. 28. januar. Og det vil sige, at det har været i forbindelse med en isvinter. Og med snevejr og så videre. Og det var så meningen, at man ville lancere Bagsvær som sådan et vinter i vinterudflugtssted. Og der skriver så politikken, da vi i går aflagde et lille besøg i Bagsvær, tegnede alt på det bedste for den store dag i dag. På Højnesbjerg, det er jo den meget høje bakke, der er der lige ved siden af regattapavillonen, ligger der nu så meget sne, at redningsfalken, sjovt udtryk, men det var altså Falks redningskorps, der var jo helt nyt dengang, og der kaldte man det åbenbart redningsfalken. Og hans vognmænd bliver helt overflødige. Det går ikke længere end at sammenligne bjerget med Holmenkollen i Norge. Det er blevet helt Sankt Moritz, og der var nok sige, der tager de munden fuld. Men det var også tænker på dengang, hvor der ikke var så mange adspredelser, og folk ikke rejste så meget, og de havde ikke så meget fritid, ikke så mange penge. Så synes man, sådan en fest i Bagsager, det var alle tiders. Dagens fest kom til at samle sig om søen på vis isflade. Man håber et stort antal københavnere og københavnerinder i kostymer vil give møde. Klokken 3 spiller musikken op. Og så er der kunstskøjteløb. Og så ved mørkets frembrud tændes der bål og fakler, og grevinde Sponæk Maja Juhans ispalads ligger opfyldt
oplyst ved refektorer i paladser. Det var det, den her arkitekt havde tegnet. Og der var hun jo allerede godt på vej ned af bakke, det 2 år før hun tog sit liv, 1912. Men nu har de fået alle, eller de fleste af hendes navne med. Og det ligger altså oplyst. Så står der helt meget som Stangerbanens togplan. Og så kommer der dagen. Efter kommer politikken med kæmpe overskrift. Stor søndag i Hareskoven. Over 10.000 københavnere dyrker sportslivet i Bagsvær. Glimrende kælkning på Højnesbjerget. Kunstløb på søen. Illumination og fyrværkeri. En sådan dag havde de gode folk i Bagsvær aldrig drømt om, at de skulle komme til at opleve. Allerede de tidlige morgentog bragte store skarer af sportsklædte damer og herrer til byen. Ved middagstid voksede strømmen. Hen på eftermiddagen troede man sig i en folkevandring. Folkevandring til Bagsvær. Over 10.000 passagerer befordredes frem og tilbage, og der hver med kælk betalte mindst 1 krone, kan man regne sig til banens indtægt. Det var dog kun de færreste, der kom til at kælke. Man spændte kælken bag på en taxa motorvogn. Det var altså taxa for eller pionerer. Og susede op til Højningsbjerg, men der renser for, hvad bjerget kan tage. Og allerede kl. 12 var kælkebanen så overfyldt, at ulykker kun syntes at undgås ved et mirakel. Redningsfalken var optaget i dyrehaven, så det blev en herre fra Vintersportsforeningen, der tog ansvaret. Var der ikke plads på bjerget, så var pladsen meget større på søen. Desværre var kun en ringe del af isen skuffet fri for sen. Og da herre Borgbjerg ved tiden ankom og anlagde sig snabelskøjter, var der knap plads til at slå et herresving. Herre Borgbjerg satte nogle arbejdsløse i gang med at skuffe, men det blev kun til skuffelse. For at gøre den store isflade ryddelig, kræves en langt større antal arbejdere. Ligger her en opgave for de lokale foreninger, som profiterer af københavnerbesøget. Borgbjerg, det var en af de store socialdemokratiske koryfæer dengang. Kostymefest var der ikke meget af. Vel så man smådrenge og småpiger udklædt som klovner og selskab cowboys, der affyrede pistoler i ansigtet på deres damer. Men ellers var publikum mødt i civilt. Foran pavillonen musicerede et orkester. Og når vi siger pavillon her, så er det altså det, der svarer til regatta. Det var en stængerne til søpavillon, men den brændte, så det var en trækonstruktion på stedet kom. Indenfor var der så fuldt, at ingen fik noget som helst. Restauratørens omsætning blev 0, da han gjorde kassen op om aftenen. Skøjtekonkurrence publikum heller ingen fornøjelse af. De masserne lukkede sig om den lille kreds, hvor kunstløberne snurrede rundt og rundt og rundt, og ikke engang dommerne kunne se. Så trak man lod om præmierne. Skønt sneen, og nu kommer sådan det der med lidt vel rørstrøms, som politikken jo yndede engang. Skønt sneen besidder en lyssugende evne, som mørket er ondt ved at få bugt med, sænkede aftenen, som sider
om den idylliske sø. Og på højre næs tændtes bålene. Aldrig har søen taget sig bedre ud end nu. Da pludselig indrammede den, og helt fantastisk og trolddomsagtigt virkede billedet, når man vendte blikket mod Arsvidenæsset, hvor grevinde Jørgens havde opført et ispalads. Det var et veritabelt isslot, bygget af store blokke udhugne af isen. Foran ispaladset tændtes en halv snes bål, og bag pavillonens farvede ruder skimtedes lys. Bålene kastede deres skin over søen, den dryppende is strålede i alle farver, og sneen forvandledes til blodrødt tæppe. Grevinden holder for intet af bagsvind. Hvorledes skøjtekøberne kom hjem, er også en gåde. Adskillige blev på Bagsager Kro, hvor der var bal, og hvor de vist nok danser endnu. Men de andre, de der skulle ind, lad os ikke tale om dem. Der må jeg nok se, at han giver den hele armen. Det er utroligt, hvad den store presse, altså det landstækkende aviser, skrev om lille Bagsvær og de der fester, eller hvad skal jeg kalde det for, vinterarrangementen, der var her i 1912. Jeg har her et andet udklip fra det blad, der hed Nationaltidende, hvor der stod: i går kulminerede københavnerbesøget i Bagsvær. I mægtige vogntog, der afgik med kortest mulige mellemrum, besørgede slangerbanerne banen sine passagerer nordpå og sendte skyndsomst maskinerne tilbage til byen for at hente flere ud endnu. Det blev til en 8-9.000 i alt, hvilket turde være en rekord. Men det var også noget at tage ud efter. Land og skov dækket af tykt og tindrende sne, og Højnæsbjerget, Bakkens banelægeme, var bedre end nogensinde og blev end ikke opslidt af dagens mægtige trafik. Alt gik godt på bakken, takket ved indhegningen og spejderdrengenes drivende hjælp. En forstuet fod, en riben ånd og et læseblod regner man jo ikke for noget. Og så hører vi, at der var kostymefest, og iskarneval, jamrende lirakasser og rigtig menneskemusik af større messingorkester. Og så var der mere end det. Til under en skrænt havde fruen på Anders Hvile bygget en anselig ishytte, der ved mørkets frembrud oplyst af fakler og lamper og farve, røde lys af forskellige farve på så nydeligt og stemningsfuldt ud. Alt ville have været til idel glæde, hvis ikke pavillonens vært havde sat skår i fornøjelsen. Der manglede ingredienser, og betjeningen var dårlig og uhøflig. Folk var sultne og kunne ingenting få. De frøs og frøs, indtil de kloge til sidst fandt på at gå til Bagsvær Kro, hvor der var fuldt op og desuden bal. Så det var det, der Nationaltidende, og så var der Socialdemokraten, som også fortalte om det, og så var der noget, der hed Københavns Amtsavis dengang. Den tidligere omtalte isfest på Bagsvær Sø tegnede til at blive ret storstilet. Den nedsatte komité arbejder energisk for at gøre det hele så pompøst som muligt. Formiddagen vil udelukkende blive forbeholdt kælkningen, som sædvanligt vil foregå under redningskorpsets ledelse. Og så er der kanonsalut, skøjteløber konkurrence, kostymefest og
så kommer det. Ved mørkets fremprovision blev oplyst af mængder af fakler, projektører og med forventet tilladelse en mængde spejderbål. Aftens klub bliver imidlertid et af fru Juens opført snedronningepalads. Nu bliver det flottere. En bekendt Københavns arkitekt, og det var ham, der hed Niels Godenborg, der har bygget meget her i kommunen. Og det var hans datter åbenbart, der ringede til mig og snakkede og pudsede mig på det her. Han har tilbragt dagen i går med at studere H.C. Andersen og påbegynder i dag, om frosten holder, slottets opførelse. For det materielle krav vil der også blive sørget. Det er for tilfældet skyld, at pavillonrestauranten ikke kan overkomme hele bespisningen, vil blive fejret en farbar vej, således at fodgængerne, som skøjteløbere, til den overforliggende Frederiksdals kro. Og det er jo derovre, hvor der senere kom Hvide Hus, og nu er der noget andet. Og så er der det der pragtfuldt fyrværkeri. Vi siger tak for i dag. Tak fordi I lyttede med. Og vi kommer igen næste uge med nye træk fra Gladsaxes lokale historie.